Denne video er betalt og sponsoreret af CreepyGames.dk. Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forlings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forlings. Og whoop whoop, hvis til at spille noget mere Skyblock herinde på Creepy Games. Yes, siden sidst, så er der faktisk sket en utrolig masse. Noget af det, der sådan er sket, det er, at jeg simpelthen har fået udbygget sådan en lille kaktusfarm her, fordi jeg skal nemlig bruge nogle kaktusser til en challenge. Ellers så har jeg sådan set farmet både noget sukker, jeg har fået farmet noget hvede, som der er herovre. Men det, jeg nok har lavet mest af, det er simpelthen den her kaktus farm. Og den er sådan set lavet rimelig simpelt. Jeg har placeret en masse kaktus derinde på noget sand, og så lige nedenunder det, hvor det er sådan, de falder ned, der lander de simpelthen i noget vand, og så går det hen til en hopper, og så alt høsten, den kan jeg simpelthen finde helt for enden her, så det er jo bare super duper. Men i hvert fald, inden at vi kommer alt for godt i gang, så imens jeg har gået og lavet det her, så har jeg så også fået adgang til nogle vote keys. Jeg har fået nogle keys, jeg har fået nogle diamanter, jeg har faktisk fået nogle diamond pickaxes, og det er sådan set lækker nok. Men i hvert fald, hvad der sådan har trigget det her vote-ting her, det er, når der er sådan, at der er et vist antal personer, der går ind og stemmer, så trigger den her vote-party. Og når der er en vote-party, så får du en masse keys, og du får altså også diamanter og alle sådan nogle ting der. Så derfor, jo mere aktiv du er herinde, jo større chance er der for, at du deltager i en vote-party. Og som I kan se, så er der en, der lige har votet, så nu er der altså kun 26 stemmer, der mangler for, at man kan komme til en vote-party. Men i hvert fald, jeg har simpelthen queued alle mine nøgler op, og så vil jeg altså begive mig mod spawn. Yes, nu er jeg simpelthen at finde i spawns, og alle crates, de er jo, som I sikkert ved, lige herovre. Og ja, som det ser ud lige nu, så har jeg 5 vote keys, jeg har 2 block keys, og så har jeg 1 standard key. Så lad os se, hvad der er i de her vote keys. Bum, der var simpelthen 16 cobblestone. Lækkert. Bum, og der var 8 græs. Og 16 cobblestone. Lad os se, hvad der er i det to sidste her. Bum. Der fik jeg simpelthen 2 vote keys i en vote crate. Så det er sådan set lækker nok. Og vi fik 8 lapis lazuli. Det er altså heller ikke helt dårligt. 6 stone. Og 8 græs. Så det er sådan set fedt nok. Den næste, vi så har, det er simpelthen en block key. Og det er simpelthen helt herover. Og her, der kan man være heldig at vinde noget af det her. Og det vi så går efter, det er jo sådan lidt noget græs. Måske noget obsidian, det kunne være lækker nok at have. Men lad os se, hvor heldige vi er. Uha. Så kører vi. Bum, det blev simpelthen til noget red sand. Ja, ja. Og til sidst får vi noget is. Package ice simpelthen. Ikke dårligt. Det næste vi så har, det er simpelthen en standard key, så lad os se, hvad der gemmer sig i dem. Der kan være så heldig at få noget quartz og en ultra key, simpelthen er der 2% for. Det kunne sådan set være lækker nok, men lad os se, hvad vi får. Uha. 48 græs, det er altså heller ikke helt dårligt. Lad os tage den sidste og se, hvor heldige vi er. Bum. Simpelthen 64 sand blev det til, og så har vi sådan set nok til at gå hjem til øen igen. Sådan der, så er vi simpelthen hjemme igen, og min cobblestone generator, den har genereret rigtig godt. Som I kan se her, der er både noget guld, og der er noget iron ore, og så er der en masse cobblestone, så det er sådan set bare fed nok. Men det, jeg sådan set skal kigge lidt på, det er de her challenges her. Hvis nu jeg trykker slash C, så kan vi se, at jeg mangler både en bærer, challenge, jeg mangler en maler challenge, og så mangler jeg en papir challenge, jeg mangler en havenisse challenge for at kunne gå videre til det næste niveau, som hedder erfaren, så lad os se, om vi ikke lige kan få dem lavet. Men i hvert fald, det vi skal gøre, det er, at vi skal have en masse af de her kaktusser her. Nu kan jeg jo selvfølgelig ikke huske, det er 32 stykker kaktus, så det er en halv kaktus her. Den sætter vi lige over. Bum. Så skal vi have en masse af dem her. Vi skal have 21 stykker brød også, mener jeg. Lad os lige prøve at se der. Bum. Med lums. 21 stykker brød. Lad os lige prøve at se med papir, hvor meget vi skal have der. Der skal være 21 stykker papir. Okay, der har vi så 63, så det er jo, så det er jo super. Så har vi maler. Det er 32, det vi vil have for lavet der. Og 21 stykker brød. Og seeds. Bum. Så er vi sådan set klar, når det er sådan, at vi kan få dem her
Cactus Green til at blive til den her farve. Og ja, så må vi se, hvad det hele det giver os. Men i hvert fald, imens at vi venter på det, så tænker jeg lidt på, at vi skal have lavet en lille træfarm. Så jeg vil simpelthen skynde mig at få queued op med noget cobblestone her, og så ellers bare give gas. Whoopty, så fik jeg sådan set lavet lidt plads til en træfarm, og her der kan jeg så have lidt forskellige af de her stykker træ, som jeg nu skal skaffe. Desværre så skal jeg ud og have købt eller anskaffet mig nogle flere saplings, så det skal vi lige have kigget på. Men allerførst så synes jeg lige, at vi skal kigge på, hvor mange penge jeg kan tjene af alt det junk, som jeg har i min kister her. Fordi imens jeg har gået og arbejdet, så mobfarmen den har faktisk genereret utroligt godt, og den har jeg så været hen og tømme, når det er. Sådan så det er sådan, at jeg kunne sælge nogle nice ting. Så det skal vi lige have kigget lidt på. Men i hvert fald, inden at vi når så langt, så tænker jeg lidt på lige at få lavet det her challenge her, som vi har, til at vente. Fordi jeg mangler faktisk kun lige en 4 kaktus her, så er vi sådan set klar til at få dem afleveret. Sådan der, så er vi sådan set klar. Så lad os lige få lagt det her på plads, som vi ikke skal bruge lige nu. Boom. Og så siger vi ellers, lad os se. Og så tager vi en signal fra en ende af. Først så tager vi bæren. Sådan der, 5 stykker dirt, 30 XP og $10. Det er sådan set fedt nok. Det næste, det er maler. 32 stykker cactus green. Bum, den tog vi der. Så får vi en masse af de her saplings her. Det var fint, fordi så skal vi ikke ud og købe dem. Det næste, det er simpelthen papir mager. Lad os prøve at tage den. Bum. Den var simpelthen der, og det fik vi 5 stykker dirt og 15 stykker klæde ud af, og $15. Det er sådan set lækker nok. Og så har vi en havenisse også. Bum, 2 diamonds, 100 XP og en pengebelønning på $200, plus at vi har modtaget en key, en standard key simpelthen, som vi næsten skal have løst. Så det er jo sådan set fed nok. Men i hvert fald, takket være det, så skulle vi gerne være nået til den næste. Det er vi nemlig. Vi har klaret nybegyndertingen, så nu skal vi til at klare erfaringen. Og det kræver altså en monsterdræber. Det er simpelthen loot fra en mobfarm, så det er jo cool. Vi har en farmer, hvor det er sådan, vi skal indsamle 64 wheat, 64 sukker, 64 meloner, 64 carrots, 64 potatoes og 64 pumpkins. Så der er lidt at komme efter. Vi har en fisker, vi har en træmand. Vi har en cookie duty og en high lord og så videre og så videre og så videre. Så ja, der er ikke andet for end at bare at blive ved med at spille Skyblock. Sådan der, så er vi sådan set godt med her. Vi har fået plantet alle de her træer her, så der er ikke andet for end at vente på, at de sådan dukker op. Fordi så kan jeg nemlig bare gå hen og fælde dem sådan stille og roligt en af gangen. Og så alt efter hvad jeg mangler af træ, så kan jeg sådan skifte lidt ud. Lige nu der er valgt 2 birds, 2 jungle, en 3 spruce og så en 2 oak trees her til at starte med. Jeps, så er vores træfarm faktisk officielt i gang. Og der er simpelthen kommet et stykke jungletræ, så den synes jeg bare, vi skal skynde os at få nedkæmpet. Dog så har jeg ikke rigtig nogen økse, så jeg tænker lidt på at bruge en diamant. En 3 diamanter på simpelthen og få lavet en økse. Så let's go og se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå af sig. Sådan der. Bum. Og så er det MC-MMO, vi lader gøre arbejdet her. Så det er højre klik og fæld. Bum. Så har vi en tree fæller. Vi får en 2 jungle saplings. Får plantet dem igen. Og voila, så har vi faktisk 4 af de her jungle wood her. Så det er sådan set bare fedt. Og det er simpelthen det, Skyblock det går ud på. Det er simpelthen at starte på en lille ø, og så ellers bare gøre den større og større. Hvis det er sådan, man er sådan en type, der ikke bare sådan kan bygge derudaf, der gerne vil have noget struktureret, altså simpelthen have en agenda at gå efter, så de her challenges her, de er så gode, fordi at du får faktisk en smule mere ud af det, som der faktisk kan hjælpe dig til at gøre din ø dejlig stor og skøn, og giver dig idéer til at lave nogle farms. Og på den her server her, der vælger de så også åbenbart at give keys ud, og det er jo kun en god ting. Så lad os smutte hen i spawn og se, hvor heldige vi er med den her standard crate key. Det kunne sådan set være lækker nok. I hvert fald, vi trykker, og vi håber, vi krydser fingre. Og så får vi 48 sten, så det er sådan set fedt nok.
Så i hvert fald det næste step for mig, det vil nok være at lave lidt større melon og græskar farme, hvis det er sådan, at du spørger mig. Måske lige få solgt en hulens masse, så jeg kunne få råd til en spawner op i min mob trap, sådan så det er sådan, at jeg kunne komme lidt hurtigere videre med den der mob drop challenge. Og ja, det er jo sådan set det, som jeg nok vil vælge at gå den vej. Men i hvert fald, gutter, jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at se med den her gang. Og husk nu, hvis det er sådan, I kunne lide, hvad I så, så giv det lige et like. Kunne I ikke lide det, så giv det lige et dislike. Men husk lige at skrive ned i kommentarerne, hvorfor I disliker, fordi så har jeg nemlig chance for at gøre noget ved det. Og så kan vi alle sammen leve lykkeligt til vores dages ende. I hvert fald, tusind tak, fordi I så med alle sammen, og indtil næste gang. Hej hej!